mærke på mig, at jeg har 0,5 promille? Nej. Har du det? Har du det? Har du det fedt? Jeg har det faktisk ret fedt. Ja. Måske vinder filmen Druk en Oscar i nat, og jeg tror ikke, jeg var den eneste, der gik ud af biografen og tænkte, det der eksperiment, det gad jeg egentlig godt prøve. Så her er mit alkoholager, og jeg skal så have en promille på 0,5 hele dagen. Og jeg kan ikke et hug. Det kommer sikkert til at gå fint. Det er helt sikkert en dårlig idé at drikke så meget alkohol, som der skal til for at have en promille på 0,5 en hel dag. Arbejdsplads, så jeg tænkte, jeg vil lige diskret gemme mit stash hernede. For først, der skal Emalie op på de 0,5. Og der kan man jo sige, at, hun i virkeligheden bare skal indtage en hel masse alkohol på kort tid, for ligesom at få banket promillen opad. Det ligner, hun lader det. Lige nu er jeg sådan ret glad. Hej, Jakob Horn. Hvad? Du behøver ikke vide. Perfekt promille. I begyndelsen af dagen tror jeg, at Amalie vil føle sig opløftet. Alkohol gør sådan, at man ikke kan koncentrere sig så godt. Det tror jeg, hun kommer til at opleve, som dagen skrider frem. Det føler jeg ikke, hun plejer at gøre. For sådan, i løbet af dagen, så vil hun nok blive lidt træt og lidt træ. Ikke lækkert. Jeg er faktisk nået et punkt nu, hvor jeg ikke føler, at jeg kan mærke alkohol. Jeg er bare så træt, og jeg gider ingenting. Den friske luft gør mig så godt. Jeg får energi af det her. 0,49. Ej, hvor nederen. Så må jeg nok drikke noget alkohol. Jeg glæder mig faktisk lidt. Jeg er genopstået. Og jeg håber jo lidt, at det her alkohol kan lige give mig et lige sådan sidste skub. For nu skal ud og møde folk på gaden og spørge om deres alkoholvaner. Ej, kom nu! Hov, ej, må jeg ikke spørge om noget? Hvordan ville din hverdag være, hvis du havde 0,5 i promille? Jeg tror, det ville være kaos. Jeg tror ikke, jeg ville kunne tænke klart. Kan I mærke på mig, at jeg har 0,5 i promille? Nej. Har du det? Har du det? Hvor griner. Har du det fedt? Jeg har det faktisk ret fedt. Ja. Provianter. Puha. Voxpop, må jeg sige, er en fremragende arbejdsopgave, når man har lidt alkohol i blodet. Det gik strygende. Hold da op. Nu har jeg fri. Jeg tror, Amalie hun bliver træt sidst på dagen. Og jeg tror, hun får det sådan, at nu overgår hun ikke at drikke alkohol mere. Nu kommer 43. Jeg gider faktisk godt nok overhovedet ikke have mere alkohol i dag. Det er dagens sidste etape. Jeg skal til fodbold med mine veninder, som ikke ved, at jeg har drukket. Altså, jeg sidder lige i maven. Det tror jeg simpelthen ikke, jeg forstår. Yes. Det er godt, der er ikke nogen, der vil stjæle din fodbold lige nu. Ja. Vi laver drukeksperimentet, så hele dagen har jeg haft 0,5 i promille. Er det dig, der har lugtet alkohol? Ja! Ej, jeg tænkte på, hvad fanden det var. Kunne du lugte det? Ja, der var en, der havde alkoholånden. Yes, jeg tror ikke, jeg behøver at drikke mere. 0,6. Okay, selvom der var sjove perioder, så var det primært også kvalme og rigtig meget øl. Og så vil jeg nok bare helst have det grineren sammen med andre, der har det på samme måde. Og når jeg er her, vil jeg nok helst bare være ædru.